Har vi det godt? Jeg har det i hvert fald godt. Jeg er lige kommet med Anders. Fordi vi har ryddet rundt eller vi har prøvet at lave en scooter, som ikke fik til at køre. Den kørte fint sidste gang, men i dag så kan den ikke køre. Så rydder vi rundt i halvanden time cirka. Så nu skal vi bare ud og lave noget. Ud og røre os lidt rundt. Step up in this bitch like 1, 2, 3, fuck it. Vi gør en tur herude, og så lige pludselig så med vi nogle køer, som har fået lov til at gå en tur ud i fri. Og den er et sår, som er åbent, og det er faktisk lidt synd for den. Ouch. Vi er på vej over til Føtex, fordi vi skal mødes med en, der hedder Johannes. Han er sindssygt til at tage billeder. Jeg skal nok vise billeder, han har taget. Det skal nok komme på. Men vi skal først lige over til Føtex og købe noget, der hedder optical cable til ham. Fordi jeg tror, han skal bruge det til noget. Så vi tager lige derover, og så bagefter over til Johannes. Så vi kommer hjem til Johannes, og han leger med Anders' kamera ved at indstille, hvordan han skal gøre den bedre til at tage billeder og effekter og så videre. Så det lærer Anders lige. Nu skal jeg til at være fotomodel for Johannes. Det bliver spændende at se, hvordan billederne det kommer til at se ud. Dream of you ever, dream of you ever. Can I help it if I dream of you? If I dream of you, dream of you ever. Can I help it if I dream of you ever? I know I dream of you ever. Can I help it if I dream of you ever? I love you, I love you, I love you, I love you. Stol. Ja. Så får han sgu lige tage ekstra billeder af ham Karl der. Så er jeg faktisk lige været inde hos Johannes og få taget nogle billeder. Og han er sindssyg til at tage billeder. Han ved det bare ikke selv. Så ja, det var hyggeligt. Nogen går nu og spørger, om han har fået en... Det er en fotovogn. Han spørger, om han har fået en bøde nu. Hvad siger han? Han siger 80. Nå, så er der gået en bøde. Nej, det håber jeg da ikke. Hvis jeg har, så er det bare synd. Så på vej over til Anders. Bare for at chill. Og det her vejr, det gør en så søvnig, når det er sådan et regnvejr-aks. Så ja, nu skal vi bare slappe af lidt. Så nu skal vi over til Fakta, eller hvad fandt den anden hedder, og købe nogle pandekager med kød.
Ja, vi skal lave noget aftensmad, som vi lige skal hurtigt lave. Sweet. Der lugter altid. Okay. Dream of you every night. Dream of you every. Can I help it if I dream of you? If I dream of you, dream of you. Så har vi spist. Og jeg har ikke glemt vlog. Og nu skal jeg tage hjem af. Jeg skal til at komme hjem. Så ja. Nej. Nej, det lukker ikke ordentligt. Jeg har glemt at slukke lyset for min lille skur. Så ja, jeg har været hjemme et stykke indtil nu. Jeg har ikke glemt om kameraet igen. Så ja, det har været faktisk en hyggelig dag sammen med Anders. Og jeg tror faktisk det for i dag. Så tak fordi I kunne se den video vlog. Og vi ses næste gang. Hej hej.